kan jeg lige slå op, hvor det er, så vi ved, hvor vi skal hen nede på Nykøbing. Så vi kan Der er altså tegning over det. Ja, vi finder jo noget. Men om det er til at finde ud af, det ved jeg ikke, for det har jeg slet ikke prøvet. Nej. Vi går ind ad hovedindgangen, der kan man da spørge der, de ved der hvor. De må da vide lidt. Ja, ja. Så er det bare at følge den blå linje, eller den røde, eller den grønne, eller hvad farve den nu har, så ender vi dernede. Du har sygesikringsbeviset med, ikke? Ja, det har jeg. Må jeg se det? Så vi ser på, at vi har det, du ikke står lige pludselig ikke har det. Og du drømte om den gang, du havde det. Også hævekortet med. Ja, så er vi da helt gældet. Så er der også til bestikkelse undervejs, hvis der. Det sikrede jeg mig i går. Ja, det var bare så jeg sikker, når jeg set der. Ja, ja. Ikke hvis du så lige pludselig så troede du havde det, og så har du lagt det et eller andet sted. Jeg ville meget snilt have lagt det på bordet, og så ikke få puttet det igen. Det vil jeg give dig ret i. Ja, vi har nok klaret den uden. Så det er vist ikke blevet endnu. Det er bare nemmere, når man har kortet. Ja. Kom første gang med penicillin, da klokken var 8:15. Så skulle jeg ned og have frokost. Så det har været noget værd for jer endnu. Ja. Nå, det var nok. Ja. Jo, men jeg var bare ked af, hvis du kom, og så ikke var der. Jeg går ned og henter. Ja. Hvad tid var det på onsdag, kan du huske den? Jeg har allerede glemt den. Var det klokken 10? Jeg tror, det er 9:30. Nej, det var 9:30, det passer mig. Men jeg ved det ikke. Nej, det står i de papirer, det var bare det, man kunne huske det. Ja, så skal vi jo nok køre klokken 8:30 så. Hvis det er klokken 8:30. Det er klokken 10. Ja, så skal vi nok køre klokken 9 senest i hvert fald. Nej, vi skal køre før 10 og 10:30. Det tager i hvert fald en time at køre dernede. Ja. Det tager også lidt længere, så. Jamen, vi vil have, så vi har god tid. Ja, så hvis vi siger 8:30, er der klokken 8:30. Ja. Så har vi en anden time, det burde vi kunne nå. Ja. Så har vi i hvert fald god tid. Ja. Og det er så røntgenafdelingen klokken 10. Det var først ryggen, ja. Ja, det er oppe ovenpå. Nå, det ved jeg slet ikke noget om. Og vi starter bare ved hovedindgangen. Ja. Nu er det vel op på anden, tror jeg. Ja, de har vist også et andet sted ude den anden ende ved akutafdelingen. Det er bare normalt at være deroppe. Nå, ja. Der er trapper i Vordingborg, men der er kun 2 trin op, så. Ja. Vi kan, eller 1 trin, det kan jeg sgu ikke huske, men det kan du vel godt tage, ikke? Jo.
gris. Hvad? Der var noget af en gris. Jeg er på forruden. Ja, Ja, sådan er det på den årstid. ja. Ja, men det var da godt, du ikke har fået bestilt flextrafik. De skulle ligge og køre over, der ikke er noget. Ja, Så har de vel bare smidt dig ind over, så. Hvor der sidder det her klog. så kunne jeg sidde der og glo i også. Kunne de ringe, når vi var færdige? Ja, på onsdag. Ja, Det fandme være lang ventetid. ja. Der håber, det gav et stykke mad. Det tror jeg sgu ikke, der skal være endnu. Der er sgu ikke nogen almindelige dødelige, der får noget som helst. Det er kun for politikere, man kan rave til sig. Ja, så kan man også få... Men så mange er Mere der heller ikke end rigtig nogen. rigeligt. Ja. Jamen, det er spændende, så vi kan få en tid i Vordingborg, ellers så må vi jo til Næstved eller Nykøbing. Ja, En af dem, man kan få en tid. hvorfor kunne det ikke også? Men de skal jo lave blodprøverne, dem skal de jo lige og se, om der er nogen med dem. Ja, der er vel et eller andet, de skal tjekke. Så har de så 2 dage til det. Ja, der går ikke andet end en dag, så er de klar. Det gør der ikke engang. Ja, De er færdige senere i dag, blodprøverne. Det er kun, hvis de bliver taget hernede for eksempel, så går der måske en dag, inden de er klar. Fordi de skal så videre til et andet sted. ja, ja. Hvorimod, hvis de bliver taget ned på Nykøbing, så har de sikkert laboranterne dernede til at ordne prøver. Det, ja, Så er de færdige lidt senere på dagen. Dem fra Vordingborg, der samler de jo til bunke, og så bliver de kørt et eller andet sted hen. ja. Så kommer der en og henter blodprøverne og kører dem et andet sted hen. Jeg mener, at Roskilde, de siger, for det er der for taget, der går 2 timer, så er blodprøven klar. Tak skal du have. Men det er så på Roskilde. Det er jo hurtig ekspedition. Ja. Jo, men der sidder folkene, der undersøger prøverne jo også. Der er godt nok mange æbler på taget. Ja, det skal du for. Jeg skal tage en pose med næste gang, så lige tage nogle af de æbler til fuglene. Ja, de kan da godt spise dem. Ja, det tænker jeg da. Går jeg derud fra. Nu må jeg lige huske, at jeg lige tage en pose fuld af dem. For det må da også være æbler, der kan holde, når de er garanteret stenhårde. Men Det er jo lige meget. vilde æbler. Ja, det tænker jeg. Det er sjovt at køre turen og sidde derovre og finde ud af alt muligt, hvad der ikke virker. Ja, det er det da. Jeg er tilfældet. Og de får da trods alt penge for at finde ud af det.
jo ikke stående, det er Og godt. nu er det derovre, hvor jeg sidder i kirken. Og det er lige der. Nå ja. Ja. De er ikke nemme at tælle. Må det ikke, der er en 10 stykker. Skal man være det omkring. Er det slet ikke noget til salg i dag? Det er jo umiddelbart. Vores hellere have hentet en jakke til dig, når vi kommer tilbage. Hvad siger du? Så I må hellere gå ned og hente den jakke der, du har den røde der, når du kommer tilbage. Nå ja. Eller måske på langfart. Vi aner ikke, om vi kommer til at kolde et eller andet sted, så bliver der sgu koldt. Ja. Du har ikke ligefrem taget vinterjakken på. Nej, jeg regnede ikke med. Men det var i vorten. Nå, det ligger skraldespanden. Det var den sikkert også i deres fantasiverden.